Hej alle sammen og velkommen til den her video. Lige nu er hele familien samlet. Vi er simpelthen på vej ud til min svigerinde, som holder fødselsdag. Og ja, tillykke. Og det er Thomas' lillesøster, som det. Faktisk er fyldt 41 år. Kan du forstå det? Min lille søster er blevet stor. Så se med på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Nå, Pia. Skal vi ind og sige tillykke til faster? Ja. Er vi klar? Ja, vi er klar. Så lige nu, hvad er der dejligt, Thomas? Det er skønt. Ja. Hvor er der flot her. Ja. Er det Christian, der har? Ej, hvor ser det godt ud, altså. Det er sjovt, lyset reflekterer altid i videoen, når jeg optager hen over bordet. Prøv at se her, Sarnak og sådan her. Ja, det må være. Jeg er nødt til lige at gå lidt væk, sådan, men hvor ser det fedt ud. Og bacon, og hvad? Hej, Lia! Er det tantestreng? Ja, det er det. Hold i aften, Lia. Det bliver spændende. Kan du ikke lide fodbold? Ej, skal I se fodbold? Vi skal se fodbold. Ja, ej. Okay. Så cute, Lia. Helt Danmarks befolkning ser fodbold. Men Lia? No, no. Er det en vandmelon, der er der, så? Ej. Pandekager, og er det noget rabarbersaft, ja, det der? Ja, det er rabarbersaft. Og så er, er det fra drivhuset? Det er ude fra haven. Ja. Ej, jeg tænkte godt. Så er der hyldeblomstsaft også. Ej, hvor er det bare lækkert. Må der bacon? Og så jeg elsker bacon. Og 41 år, så er Thomas kan slet ikke forstå det. Han siger, min lille, lille, lille søster. Han kan ikke forstå det. Det er også underligt. Det kan jeg ikke. Ja. Din søster kan heller ikke forstå, at du bliver 50 til næste år. Nej, det kan jeg heller ikke se. Nej. Det er virkelig mærkeligt. Og hvornår er Christian fylder? 2 år. Ej, så er det dig næste år, og så er det Christian året efter? Ja. Ja. Og så året efter igen har vi kår på dig. Åh. Oh. Der er altid meget at fejre en stor familie. Det er dejligt. Det er så dejligt. Og jeg kan se, at Liam har fået badebassinet. Og det kan jeg virkelig kæmpe på. Der bader du med Liam? Jo. Ja? Er det en lille pool, jeg har fået det? Ja, det er den. Men er det ikke noget med, at I har et solcelle? Jeg kan ikke vurdere det der med størrelserne, så jeg køber mig altså alt for store. Det kan jeg ikke. Nu kommer jeres forældre. Så er Liam lige i vandet. Hvad laver du, Fia? Jeg snakker med Carly. Er det koldt? Liam, er det koldt? Må jeg mærke? Åh, det er et stort bassin, du har. Åh, det er dejligt, hva'? Ja. Ja, hvis du kan bade i undertøj. Ej, nej, kan jeg ikke bare bade i mit tøj? Nej, det kan du altså ikke, skat. Ej, vi skal også snart hjem. Det går desværre ikke, skat. Tør. Vi skal også snart hjem af, skat, så det duer ikke. Du kan bade, når vi kommer hjem. Liam, er det ikke koldt? Det er her. Ja, kigger. Wow. Hvorfor er det så stort? Det er meget stort. Det er større end vores. Ja, det vil jeg gerne have. Ej, det er da virkelig dejligt nu, var det vejret? Jeg tror ikke længere, måske. Ja, det er det dybere. Det der, ja. Det er dybere, det der. Det er meget dybere. Det er fedt. Okay, vi kigger. Så må du bade, når du kommer hjem, Fia. Men det er koldt derhjemme. Er vandet ikke? Det kan da godt være, at vandet er opvarmet her. Jeg ved det ikke. Er det opvarmet? Men kan vi ikke også købe sådan noget solcelle noget, Thomas, så vandet bliver opvarmet? Det er faktisk ikke solcelle. Jeg tror bare, det kører ind i nogle sorte rør, som ligesom optager vandet. Det er hold da op. Ja, ej. Men det kan da være, at vi skal selv prøve at købe sådan noget, skal jeg? Ja, og så det skal være sådan noget at blive. Kan vi ikke tage lige på badbassinet? Ej, det er også fedt.
Vi er som sagt stadigvæk til fødselsdag. Vi sidder og hygger med Sara og altså Thomas' lillesøster og min svigerforælder. Så... Og min nevø Liam, han skulle lige i poolen. Jeg siger, du skulle lige i poolen, ikke? Har du hørt, at vi skal på ferie sammen til næste år? Hva? Vi skal på ferie sammen til næste år. Skal vi? Vi alle sammen skal igen. Kan du huske, at vi i Grækenland sidste år? Ja, ja. Det skal vi igen til næste år. Hvor skal vi hen? Vi skal til Skiathos. Det er en græsk ø. Det bliver fedt. Det er også i Grækenland. Det er en græsk ø. Skal vi sammen med farmor og farfar? Faster, onkel og fætter Liam, ikke? Ja. Bliver det ikke dejligt? Jo. Det var ikke så længe før, vi skal hjemme, skat. Men kan vi så ikke vælge noget med en pool? Der er nok pool med til hotellet, det plejer der at være. Ja, så er der i hvert fald en strand i nærheden. Ja, ikke? Jeg vil hellere i en pool end en strand. Er det rigtigt? Ja, jeg gider ikke have sand i røven. Nå, man kan da bare tage et brugsbad, selvom man har været på stranden. Der er altså også noget at være på stranden, men det ser vi på, Sofia, ikke? Jeg går ind til de andre, Sofia. Er det køkkenhaven her, Sara? Ja, det er det. Ej, er det persillen, der er blevet så høj? Det er persillen, ja, er det ikke vildt? Og purløg og hold da op. Ja, er det ærterne derovre? Ja, bagved. Åh, de er godt nok vokset, som jeg var her sidst. Ja. Er det jordbærne, du har dækket over? Ja, ellers så tager fuglene dem. Så. Ja. Hvad er det? Er det kartofler i midten, så? Det er kartofler, ja. Jeg ved ikke rigtig helt, om det bliver så mange, nu se. Ja? Ej, der er virkelig sket noget siden sidst. Det er der. Hold da op. Ja, men så... Ej, jeg troede heller ikke, det ville blive værd til det, så. Nå, må jeg se, hvordan det går at drive huset siden sidst. Hold da op. Altså, din vindruer prøver at kravle ud af vinduet, så. Ja, skat. Det tror jeg godt, du kan. Okay. Så, nå, nu skal jeg se. Det er en lille bitte vandmelon. Ej, er det en vandmelon? Ja. Jeg tror, det var en tomat. Vi er nok til en vandmelon. Ja? Er det her ikke vindruer? Jo, det er vindruer. Jo, det er vindrueklasser. Det kan man godt se. Der er virkelig mange holdt op. Hvad er det hyggeligt, det går hele vejen. Det her det er vandmelon og honningmelon, og det her er tomater. Se. Hold da op. Åh ja, der kan jeg godt se, der er tomater. Prøv lige at se, nu har jeg glemt at tage de her kæmpe agurker. Ej, hvor er det vildt. Er den allerede blevet så stor? Er det snakagurker? Den skal slet ikke blive så stor. Det er altså vildt, så. Det er vildt. Åh, her så er der lige til madpakken. Ej, nu er jeg færdig, ikke? Men ej, hvor, ej, den er jo kæmpe. Prøv at se den der agurk først, der kommer med, Sofia. Hold da op. Hold da op. Ja. Ej, der er altså noget hyggeligt ved sådan et drivhus. Ja, det er nok også varmt. Jeg er virkelig inspireret hver gang jeg er her, fordi jeg synes, det er hyggeligt. Men jeg er ikke så god til at passe og pleje tingene, jo. Det kræver... Nå, men det er jeg ikke. Det kræver, at man går og måske ruder og nusser og... Det gør det lidt. Ja, sige, og du elsker det jo også. Jeg elsker det. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt. Ja. Men jeg synes, der er noget ved det der, at man selv kan gå ud og tage sin jordbær. Og prøve at se, hvor mange gratis vindruer man får. Ved, det er rigtigt, ja. Ja, der er mange. Der er også en vindrueplante hernede. Der er ikke lige så mange på. Nej. Men det skulle blive til grønne druer og det der blå druer. Ej, altså jeg er mest vild med blå druer. Ja. Blå druer er den. Nå, ja, det er så er vi på vej hjem efter en super, super hyggelig fødselsdag. Gerne bade, ikke også, Sofia? Du må bade, når du kommer hjem. Ja, hvad er heldig. Skal du bade, når du kommer hjem, Sofia? Det er stadig varmt, jo. Ja. Men tak fordi I så med på den her video. Husk at abonnere og give videoen et like, så ses vi snart igen. Hej hej. Hej.